Det er der rundt! Ligger der rundt! Klar! Klar! Kom så, Jakob! Fuck, jeg elsker ham så aggressiv, når han spiller, mand. Det er så nice. Jeg elsker aggressiv. Aggressiv er det bedste. Ja, det er fucking lækkert. Hvad bruger du billederne til? Dem her ved jeg ikke, hvad jeg bruger til. Sjovt, når man laver starter her, skal den lige vise, når der er en, der har fat i det. Der er jo ikke rigtig nogen der. Ja. Jeg kunne starte med tingene. Ja. Hasse eller Jakob? Altså, Hasse er en nyere spiller. Jeg ved det ikke. Kan man det? Eller Jonas er god, mand. Han er fucking god til at tage bolde, mand. Du ved, han er ikke spillet. Men de begge to er sådan fucking gode, begge to. Det er helt vildt. Hvem? Hasse og Jakob. Jamen, jeg ved ikke. Han der Jonas, ikke? Han virker sådan med skarpt på målet, mand. Kom så. Så skal der fandme noget. Ja, tak! Du holder ham, mens bolden ikke er inde på hans rækkevidde. Straffe. Straffe? Er det ikke sådan en minut? Hvor mange chancer har man? Rasmus Borg også. Ja, det er sådan, de virker alt for okay. Ja, okay. Hvor langt er der væk? Sådan 3 meter. Du kan du ikke skyde snapper? Martin. Martin, det er meget fedt, at det var det der i sidste gang. Det er meget sådan... Ja. Ja, det var slet godt klart. Kom der højre! Højre! Skift gas nu! Højre! Kom så, drenge! Bare klar til at komme Spil! Kom, drenge! Sådan set skal vi bare kaste rød i. Det er ikke mig, der har... Der var Michael. Jamen, jeg har nu skudt om mål. Der er 30 sekunder tilbage på shotklokken. Rasmus er nok også en farligste, altså. Rasmus er vildere end det. Rasmus er bare 10, 20, 30 kilo lettere, og så er han bare fucking... Og så kan han præcis det samme, plus han har den her fucking teknik, altså. Anders, det Nå ja, Ej, hvor er det vigtigt, mand. Jeg ved godt, han er sjov på.
arbejde. Jeg ved ikke engang tjene noget på det. På hvad? For at være på landshold? Nej, det tror jeg ikke. Nej, jeg tror det er 100%. Der er lidt. Det er sådan noget. Ja. Og de to, de er heller ikke med på den, mand. Det er ikke rigtigt. Fucking lort. Jeg skal lige kende den. Fjerne bolden mod bagmål, hvis vi ikke rundt på banen. Sådan noget. Hvad var det, du havde op med dig? Hvor de her? Hvad hedder det? Jeg har meget til undervisning. Det er sådan noget, det er sådan noget etik og moral. Etik og moral, ja. Så han er stor kanon inde i... Ja, det er egentlig hvad? Jamen det er. Jeg synes, der var et eller andet, jeg bliver. Hvis de laver fordel, hvis de laver fordel, så er det reset. Er det? Hvad er vores på? Har vi ikke? Det er en håndtræk. Jeg har bare kan man godt lade nej, men altså, på opløs, har man da så så måske jeg rent faktisk afslutte i den anden ende i en minut. Det er dykket i mål. Det er jo vores hold lige, så det kan blive så kalder du ikke, hvis ikke du blæser, så er det altid noget her. Ja, man. Sæt fart i det, drenge! ved nu til Mål!
Fuck, det er fedt. DSR, Boxing Dog. Hvornår er det? Klokken 11. Og klokken er 10:15. Der er 45 minutter. 45 minutter? Hvad? 45 minutter til vi skal... Jeg tror, din telefon kan ryge ned igennem plankerne. Det er dårligt, at han tømmer. Tinderdrengen, det er Tinderdrengen. Det er det hele værd. Det er den eneste grund til, at jeg har fået en iPhone. Det er kun for at få Tinder. Hvad siger du? Den eneste grund til, at jeg har fået iPhone. Det er kun for at få Tinder. Ja, kom så. Lige i kassen. Nej. Nu så. Det er lige noget vand.